Hej så. Jeg hedder stadigvæk Christian. Jeg har ikke skiftet navn. Nå. I dag er det den 8. januar 2014. Klokken er 00:08. Jeg er lige vågnet. Så meget godt. Men jeg tænkte på, at jeg vil læse noget op af Michael Strunge. Der er ikke så mange, der ved, at han faktisk også har skrevet noveller. Så det er sådan lidt, noveller, hvad sker der? Men han har skrevet en novelle, der hedder Den Store Improvisator. Tør, jeg ved ikke, hvordan man udtaler improvisator. Men den var med i en antologi tilbage i 1985, og jeg er selv ret vild med den her novelle. Så jeg kan huske, at prøve at få den med i psykologiundervisningen, så kunne vi analysere den, men de andre ville hellere have fri. Det er ærgerligt. Men nu har jeg så mulighed for at dele den mere med folket. Det har jeg så tænkt mig at gøre. Og udover det vil jeg anbefale den her bog, Sidegader, med artikler og anmeldelser og kronikker, skrevet af Michael Strunge, som jeg skal have fat på. Det er et must. Lad os gå i gang. Jeg har stjernerne, og jeg har mine cigaretter. Når jeg tænker på menneskene, bliver jeg tom og føler næsten, at jeg forsvinder. Jeg går hen til spejlet og siger, Mark, du er et menneske, og du skal ikke tænke over det. Tænd for fjernsynet, eller gå ned og køb cigaretter. Og det gør jeg så. Jeg tænker heller ikke over mit navn, men jeg er glad for at have det. Selvfølgelig kan jeg ikke lade være med at tænke over det med menneskene alligevel, men jeg holder det for mig selv, og kan ligesom ignorere det så meget, at jeg lader det køre som baggrundsmusik, mens jeg tænker på andre ting. Når jeg går ind ad døren nede i kiosken, har jeg kapslet mine tanker så meget ind, at jeg føler mig næsten sikker på, at man ikke kan mærke noget på mig. Og jeg sørger for at få det overstået hurtigt og med få ord. Har pengene talt op på forhånd, sniger mig diskret ind i forretningen og lader blikket glide lidt rundt. I et kort sekund ser jeg direkte igennem ekspedientens øjne og beder om nogle cigaretter, der ryges meget. Så betaler jeg og hurtigt ud igen. Jeg synes, jeg er ret god til det. Ude på gaden bliver jeg ofte rystet over, hvad jeg lige har gjort. Det er jo helt vildt, siger jeg til mig selv. Men jeg ved ikke, hvad det er. Der er så utroligt og uvirkeligt i det. Men det hjælper altid lige at sige helt vildt hen for mig selv. En gang købte jeg en avis. Det skulle jeg ikke have gjort. Det tog mig en uge at komme over det, hvor jeg var ude af stand til at se mig i spejlet og måtte melde mig syg på arbejdet. Allerede da ekspedienten lagde avisen på disken, vidste jeg, at den var helt galt. Men da var det for sent. Han lød som ingenting, men jeg vidste, at jeg var nu nødt til at læse avisen og dermed blive indviet i det med menneskene. Men jeg forstod ingenting. Selvfølgelig forstod jeg det med krigene, morerne og ministrene og tegneserierne. De sidste var på en gang meget tæt på og meget langt fra sandheden, som koder over mennesketilværelsen. Men avisen sagde intet om, hvad det var, og aldrig har jeg følt så stærkt, at jeg ikke var et menneske. I hvert fald ikke et rigtigt menneske. Ikke mere end en kat eller supermand, kun noget i nærheden. Og sådan kunne jeg ikke gå på arbejde. Forestil dem Superman eller en kat gå ned i kantinen til frokost. Jeg ville ikke kunne gennemføre arbejdet med min nye viden. Ikke engang busturen derind. Men kantinen ville være det værste. Mag klarer det helt godt. Har i hvert fald aldrig hørt noget for det. Måske er det en slags taktfuldhed fra min kollegas side. Nu er jeg for længst kommet mig over det med avisen. Og jeg mener selv, at jeg er blevet bedre til min rolle end nogensinde før. Jeg ligefrem begyndte at improvisere. Således tabte jeg en dag mit klippekort i bussen, da jeg skulle hjem. Jeg havde gennemgået det hele i tankerne på kontoret dagen igennem, hvilket naturligvis igen krævede, at jeg skulle lade som om, jeg arbejdede dybt koncentreret. Afdelingslederen roste mig ligefrem, da jeg gik hjem, og jeg blev bange for, at jeg ville få en mere central placering i systemet. Jeg var så ophidset over min plan med at tabe buskortet, at jeg flere gange i løbet af dagen måtte ud på toilettet for at være alene med mig selv og gentage mit navn, mens jeg undertrykte en mærkelig, lidt hysterisk latter, jeg aldrig havde kendt før. Det var fantastisk. I det jeg trådte op foran chaufføren, fiskede jeg kortet op af inderlommen, lod det dire netop en brøkdel af sekund foran hans fraværende menneskelige ansigt, og slap det så uden videre.
Jeg havde forberedt, hvad jeg skulle sige. Jeg tabte mit kort. Chaufføren gloede bare på mig, men det havde jeg også regnet med, at gentog min replik. Ja, svarede han, men jeg kunne se på ham, at han var ved at røbe hele hemmeligheden. Samle det dog op, fortsatte han. Nu begyndte der at ske noget. En passager, en dame i 40'erne, havde taget kortet op fra gulvet og stod nu med det op i ansigtet på mig. Her, sagde hun og smilede. Det havde nær ødelagt det hele. Naturligvis havde jeg forudset, at det kunne ske, men hendes smil, eller rettere det, der lå usagt et sted bag det, havde nær fået mig til at røbe mig selv. Jeg havde en næsten umenneskelig trang til at omfavne hende og sige, at jeg elskede hende, fordi hun var så meget menneske. Ikke fordi hun samlede min billet op eller smilede, det var jeg jo aftalt. Nej, det var noget andet, dybere. Ligesom om hun var sig selv dybt indefra og ikke havde tænkt over det nogensinde. Det havde været skæbnesvangers for os begge, men jeg havde så stor og smertelig lyst til at sige dronning til hende og holde hendes hånd. Dronning, jeg ved, at du ved det. Vi behøver ikke bruge ord. Kom. Og jeg ville have taget hende med ud i en taxa og hjem. Jeg ville have vist hende mit spejl og givet hende en cigaret. Jeg ville have siddet med hende på altanen, og vi ville tale om det alt sammen. Hun ville forstå og nikke med sit smil. Vi ville tale om menneskene, og hun ville forklare mig det hele, og vi ville lave en pagt. Vi må indse, at vi måske er blandt de sidste vidende. Menneskene har glemt menneskene. Vi er de stille, men vi lever endnu. Vi vil finde andre som os, og sammen danne et net over verden og gennem alle systemer. Tavsheden er vores styrke. Det må måske tage år, men en dag vil vi være dem, der ud af alle menneskene, lader det inderste menneske træde ud og tage form og ord. Og ingen behøver mere holde sig for sig selv. Især den sidste sætning fandt jeg så sugende smuk, at jeg næsten mistede vejret og mærkede tårerne stige og strømme op igennem hele min krop. Det var så vidunderligt, at jeg næsten glemte mig selv. Men det gjorde damen foran mig ikke. Jeg kan ikke stå her hele dagen, sagde hun for noget, der på irritationen af tyde godt kunne være anden eller tredje gang. Jeg tog mig sammen en tredje eller fjerde og hjalp det ved at bide mig selv i tungen og rømme hårdt. Undskyld, sagde jeg. Jeg blev dårlig, tak. Og tog kortet, gav det et hak og satte mig ned. Damen var gået hovedrystende ned bag i bussen og sad nu og talte lavmælt til en anden passager, der lignede hende meget. Men jeg tror ikke, de kendte hinanden, men de var mennesker, begge to. Jeg aldrig kunne den slags. Jeg blev helt hvid indvendig bare ved tanken om det. Ja, en gang da jeg så en ung mand og en gammel dame tale sammen på en bænk i en park, måtte jeg løbe hele vejen hjem, hvor jeg satte mig til at græde. Bagefter følte jeg mig helt tom og måtte stå i en time foran spejlet med et ekstra vægspejl til hjælp, så jeg kunne se mig selv hele vejen rundt. De kendte med garanti ikke hinanden. Bagefter drak jeg mig fuld i noget spiritus af en eller anden art, som jeg heldigvis havde stående for en gang, hvor jeg vist nok havde været lige på et hængende hår ved at gå i byen. Tanken om det gav mig et ekstra chok, og jeg hældte hele flaskens indhold i mig foran spejlene. Sådan set fra siden med flasken mod munden, lykkedes det mig i 2 minutter at bilde mig ind, at det var en anden, jeg så. Jeg følte mig så lykkelig og prøvede i den hurtigt stigende rus at få mig over i spejlet. Det lykkedes næsten. Bagefter ringede jeg rundt til telefonskiftet. Det er så fedt det her. Nå, ja. Jeg skal lige så. Jeg har jo læst det før. Det er fedt det her. Det hele er fedt. Ah, okay. Videre. Jeg følte mig så lykkelig og prøvede i den hurtigt stigende rus at få mig over i spejlet. Det lykkedes næsten. Bagefter ringede jeg rundt til telefonselskabets forskellige servicefunktioner, nummeroplysningen, fejlmeldingen osv. Som jeg havde ventet, var fejlkontoret det bedste. Men jeg gjorde en fejl. Jeg turde ikke sige mit eget navn. Stemmen lød som en ung kvinde, og jeg udgav mig for at være Martin et eller andet. Det lød tjekket, og hun hoppede på den. Jeg begyndte at forklare noget om, at min telefon fik dårlig forbindelse efter mørkets frembrud. Så ville hun have, at jeg skulle ringe, når det var blevet mørkt. Det tør jeg ikke løbe an på, svarede jeg. Kan de ikke sende en mand? Hun lovede at sende en mand, og der opstod en kort pause, hvor det eneste, der var mellem os, var det elektriske sus i nettet.
Jeg følte mig med et så tæt på hende, og glædede mig i det sekund til at høre hendes stemme igen, for alt. Undskyld, sagde jeg, som Martin et eller andet. Men må jeg ikke bede om deres navn for en sikkerheds skyld? Det kan jeg ikke. Det er i modstrid med selskabets forskrifter for ansatte ved servicefunktionen. Desværre, men vi sender en mand som aftalt. På en eller anden måde var det ikke nok for mig, og igennem min rus hørte jeg mig selv sige noget, som jeg kun kunne glemme, ved efter samtalen at æde et par stærke beroligende piller og lægge mig på sengen, mens jeg hørte høj musik fra et radioprogram med noget, som discjockeyen kaldte technopop. Han lød, som om han kunne lide den musik på en mærkelig ligeglad måde, ligesom jeg kan lide cigaretter, men er ligeglad med mærket. Jeg var også ligeglad, men jeg kunne vist ikke lide musikken. Men den kørte ind igennem mig og fyldte mig ligesom farvet vand. Jeg følte mig næsten ligeglad med alt på en god måde, som om det med telefondame intet betød. Det var slet ikke mig at gøre den slags, men da jeg ikke er moralsk, behøvede jeg hverken at tage afstand fra det eller bifalde det primitivt. Jeg var totalt ligeglad med technopop og begyndte efterhånden at synes om ham Kim Schumacher-fyren i radioen, men ikke på en uovervejet sympatisk måde. Jeg syntes bare, at han var okay med sin musik, og jeg var helt vild med, på, at han måske ikke kunne lide musikken. Den nat var det som om, jeg havde fundet ud af det hele. Jeg gik ud på altanen og stod som en selvfølge under stjernerne, mens unge mennesker, alene eller i flok, passerede forbi nede på fortovet. En af dem, der kom forbi alene, gik med hænderne i lommen, og jeg forestillede mig ved hjælp af mørket og min rus, at det kunne være mig. Uden at tøve, bårede jeg mig ud og råbte selvsikkert, "Hej Mark!" Han gik videre, og jeg råbte igen, "Hej Mark, gamle dreng!" Jeg følte, som om jeg skide godt kunne lide mig selv, og ikke behøvede at tænke så meget over måden, man gør ting på. Jeg kunne næsten være Guds udtrykte billede, men jeg har det ikke med Gud. Fyren nede på gaden så op et par sekunder, mærkeligt nok blev forskrækket over, at det ikke var mit ansigt, han bar. "Undskyld," sagde jeg, men han var ligeglad og havde allerede glemt det, i det han styrede, som om det var det letteste i verden, ned mod hjørnet og forsvandt. Jeg følte som et nederlag og satte mig ned på altanbunden i en tidløs time med øjet klistret mod den stærkeste stjerne over byen. Kendte ikke dens navn. Det var altid noget. Det var den aften, jeg begyndte på det med stjernerne, hvilket vist har ændret mit liv en del. Jeg tror ikke, det var noget egentlig sjovt, jeg sagde i telefonen dengang. Det var bare noget med, at hun faktisk ikke kunne vide, om jeg var nøgen, mens jeg talte med hende. Det var jeg naturligvis ikke, men jeg ville ikke udelukke, at jeg havde rejsning. På den anden side bryder jeg mig ikke om at tænke på det, og jeg tager slet ikke tænke på, at telefondagen måske har syntes, at det var spændende. Jeg er ligeglad, men normalt prøver jeg at undgå at tænke på, hvad folk tænker på, fordi der er så mange muligheder, at det forvirrer mig. Det er mest fordi, jeg slet ikke kan lade være med at spekulere på det, at jeg ikke kan lide at gøre det. Ting, som jeg ikke kan lade være med at gøre, driver mig til vanvid, og gør alt muligt for ikke at gøre det. En gang holdt jeg mig vågen i 60 timer uden stimulanser af nogen art, fordi jeg ikke kunne holde den tanke ud, at jeg ikke kunne lade være med at sove. For slet ikke at tale om at drømme. Nu kan jeg aldrig huske mine drømme mere, og det passer mig godt. De var alligevel blevet så uvirkelige. Det er naturligvis ikke så mærkeligt, men det var ikke på den måde. De var bare alt for symbolske, og personerne i dem havde jeg aldrig set i virkeligheden. Det var meget ubehageligt for mig, at alle mennesker i mine drømme var fremmede, og næste fase var det også, at jeg altid var alene i drømmene. Gik rundt i gader, der kun førte til andre gader, og kunne slet ikke finde hjem. Ringede på døre og gik ind, men der var ingen. Sad alene i fremmede hjem og så ud over alle gaderne. Vågnede altid hjemme hos mig selv. Jeg vil gerne indrømme, at det var dengang, jeg begyndte på det med spejlene og på at onanere. Naturligvis onanerer jeg, men det er nu ikke for min egen skyld. Jeg ved bare, at de fleste drenge og mænd gør det. Derfor gør jeg det også. Det er nødvendigt med en vis baggrund at falde tilbage på. Ligesom når filmskuespillerne tager rollen med hjem og går klædt som deres rolle, fordi det er det nemmeste. Og fordi de alligevel skal tidligt op næste morgen. I starten havde jeg ingen fantasi overhovedet. Men for at følge mig på den sikre side og have en art all-round baggrund, har jeg påtaget mig alle de fantasier og perversioner, jeg kunne læse mig til i faglitteraturen.
Jeg har en utrolig følelse, et sus af uendelighed, mulighed og menneskelig universalitet, når jeg pludselig siger til mig selv, at nu skal det være. Og samtidig ved, at der ikke er nogen grænser for, hvad jeg kan forestille mig, når jeg i næste øjeblik begynder på fantasierne og selvtilfredsstillelsen. Jeg betragter mig selv som en stor improvisatør, og jeg fører som med improvisationerne om dagen i bussen og lignende nøje statistik over mine improvisationer i fantasien. Jeg mener dertil i al beskedenhed at have opfundet et par seksuelle afvigelser, som ingen, mig selv inklusive, endnu har praktiseret i det virkelige liv, måske ikke engang i fantasien. Og i hvert fald den ene af dem kan med sikkerhed siges ikke blot at være en variation. Noget af det, der har gjort størst indtryk på mig, er... Hvad skal vi se... Godt. Noget af det, der har gjort størst indtryk på mig, er, at undersøgelser over menneskenes seksuelle fantasier viser som det mindste, at næsten alle mennesker i en eller anden periode af deres liv har haft tilbagevendende forestillinger om f.eks. samleje med mere end to personer involveret. Den dag jeg læste, gik jeg som i en drøm hjem fra biblioteket og spacerede rundt i gaderne langt hjemmefra, mens jeg så på alle de forbipasserende. Man kunne overhovedet ikke se det på dem. Jeg gik ovenikøbet ind i en vildt fremmed kiosk og købte et pornoblad. Det var en ung pige, der ekspederede mig. Hun sagde intet, men så heller ikke på mig. Men jeg følte, at jeg vidste noget om hende og alle de andre. Og folk ude på gaden gik forbi som ingenting. Jeg følte ingen skam, kun lidt rødmen, men det var nu mest for pigens skyld. For ikke at virke pervers, stod jeg også og joggede lidt genert og bad desuden om 10 cigaretter af den slags, som jeg kunne se, hun selv havde liggende ved et askebæger. Ganske almindelige cigaretter. Og der var så mange forskellige pornoblade, så det må være forholdsvis almindeligt, at de bliver solgt. Tænkte på, da jeg gik fra kiosken, om jeg var en særling, en afsporet person, men jeg slog det hen og gik lige hjem, let ophidset. Jeg tror ikke, at jeg er pervers, men jeg har påtaget mig alt det, som andre mennesker kun kan bære i fællesskab. På samme måde har jeg det med stjernerne. De er det, og det kan ikke have undsluppet. De kan ikke have undsluppet nogens opmærksomhed. Det er ingen overraskelse for mig, at jeg endnu ikke har hørt nogen tale om det. På den måde har stjernerne samme stilling i den menneskelige bevidsthed som perversionerne. Alle ved det. Ingen siger det. Nederst, dybest inde i de seksuelle fantasier. Højst, længst derude stjernerne. Det yderste nærvær og det inderligste fravær. Hver aften sidder jeg på altanen og ser op på stjernerne. Vi står der altid, stille og intetsigende. Måske med planeter omkring. Jeg leger, at jeg er en astronaut, og at lejligheden er et rumskib, der har mistet kontakten til sin moderplanet, og er dømt til at svæve evigt her. Jeg har mad nok, og forbindelsen til fjernsynet og radioen er okay, altså fungerer modtagelsen. Men jeg er vild med mig selv, og uden et ord, at der er lysår til nærmeste stjerne, og hvis der er en beboet planet der, kan det være det samme. Jeg synes ikke, at det er sørgeligt. Jeg har vendet mig til det, og gribes kun af lidt længsel, når den sidste radioavis har fortonet sig i stuen, og følges af æterens stille, fortrolige, gammelkendte susen. Og jeg føler mig så levende. Ofte bliver jeg siddende tæt mod himlen, lige til solen står op, og så er det slut. Jeg er helt kæmpe fan af den novelle. Jeg synes, det jeg godt kan lide ved den, det er, at han simpelthen, altså den er, han ved, du kommer så min egen sang, ikke? Men det er ligesom det, han bare ikke rigtig ved, det der med at være menneske, hvad der fanden gør, ikke? Altså, og han bare, den menneskelige kontakt, er så afsporet, ikke? At han dropper, altså smider sit klippekort med vilje, så han kan få sådan en kommunikation med nogen, ikke? Og det er helt afsporet. Også det der, altså ligesom, altså de der seksuelle fantasier, sådan, det er nærmest ikke for hans egen skyld, han vil nærmest bare prøve at minde om andre mennesker, og sådan, og han er helt ligesom en alien, ikke? Og ligesom lejligheden af det der rumskib, han har også det virkelig underlige forhold til sig selv, hvor han skal se sig selv i alle spejlene, ikke? Altså han kan overhovedet ikke ligesom mærke sig selv, og han er helt ligesom op at køre, ikke? Så, men så teksten, eller novellen her, den er på den ene side sådan sjov, ikke? Jeg kan ikke lade være med at grine, jeg synes, den er så sjov, ikke? Altså, Mikael Strunge havde kæmpe humor, altså det,
også for eksempel Niggerbøgerne, ikke? Der var også kæmpe humor der i, ikke? Altså min første roman, det var noget af det mest sjoveste, der nogensinde blev skrevet, ikke? Men samtidig er den også, der er noget sørgeligt over det, ikke? Fordi han er så, ligesom så ensom og går rundt og kan ikke rigtig være sammen med nogen, og ligesom er sådan, hvad vil det sige at være levende og sådan noget, ikke? Så altså, det er jo ligesom sådan en tristhed, som jeg ligesom mærker, når jeg læser det, men samtidig er det sgu også bare så sjovt, ikke? Altså, jeg tænker, at Strunge selv, mens han har skrevet det, bare synes, det var helt vildt sjovt, men samtidig er det også den der tristhed, ikke? Så jeg synes, at det er en fantastisk god altså, novelle, og jeg har også læst den flere gange. Så, men for lang tid siden godt, når man tænker, nu vil jeg lige prøve at læse det op, fordi det er ikke så mange, der faktisk ved, at den her bog eksisterer, Sidegader. Jeg kan lige skrive, læse om bagved, ikke? Michael Strunge nåede at skrive 11 digtsamlinger. Sideløbende med dette lyriske forfatterskab, offentliggjorde Strunge også anmeldelser, artikler, noveller og essays. Sidegader bringer et fyldigt udvalg af Strunges prosa for årene 1978-1986. Hovedparten af bogens bidrag trykkes for første gang i bogform. Så jeg har det selv sådan, at folk de siger, at de er Michael Strunge-fans og sådan noget. De er ikke rigtig Michael Strunge-fans, før man har den her stående og har læst den igennem nogle gange. Just saying. Just saying. Jeg siger det bare. Jeg bliver bare så chokeret, ikke? Og folk de ligesom bare sådan, ja, jeg elsker Michael, så jeg er helt op og kører, sådan, har du så læst Sidegader? Det er jo et must, ikke? Så tror jeg sådan, hvad er Sidegader? Så bare sådan, okay, du ved ingenting, har du ikke læst novellerne? Der er flere, der er tre noveller mere. Så kom i gang, kom i hook, hvis I kan få fat på den, vil jeg mærke. Nå, men nu har jeg delt det ud af den jo. Det er jo det der med, at hvis jeg ved noget, som andre måske ikke ved, så kan jeg dele det. Det er viden, det er oplevelser, som man giver til hinanden. Litteratur er noget, man giver. Men er det godt derude, i hvert fald? Hvis ikke andet, så prøv at låne den på biblioteket og læse den igennem. Hans anmeldelser er kæmpe fan. Nå, er det godt? Og hej.